I forbindelse med vores forløb om sproghandlinger skal det næste gang handle om, hvordan vi i samtaler kommunikerer effektivt, men også hensigtsmæssigt i forhold til de sociale omgivelser, vi befinder os i. Derfor skal vi beskæftige os med 3 forskellige teorier, som jeg vil præsentere i denne her video. De overordnede begreber, som vi skal lære at bruge, det er de her 3 teorier, der hedder samarbejdsprincippet, der handler om at kommunikere præcist, høflighedsprincippet, der handler om at bruge sproget til sociale relationer, og facework, der handler om, hvordan vi hele tiden arbejder på, at vi selv og andre fremstår så positivt som muligt. Samarbejdsprincippet er udviklet af en engelsk sprogfilosof, der hedder Grice, og det handler om nogle regler, eller maksimer, som man kalder det, der skal være gældende for effektiv kommunikation, så man undgår misforståelser. Man skal altså tale sandt. Man skal kun give den nødvendige information, som der er brug for i den enkelte situation. Så skal man holde sig til det, der er relevant, og man skal udtrykke sig klart og præcist. I praksis, der har sproget og de sproglige handlinger, vi har, andre funktioner end at udtrykke sig helt præcist og relevant. Det handler nemlig også om, at det har den funktion, at man bruger sproget til at skabe sociale relationer, og det er det, høflighedsprincippet handler om. Tænk bare på al den small talk, man laver hver eneste dag, og det handler nemlig ikke nødvendigvis om at skulle give eller modtage beskeder, men det handler om at skabe en god stemning eller hygge sig, så man får skabt nogle sociale relationer. Og det har sprogforskeren Geoffrey Leach formuleret i det, han kalder høflighedsprincippet, der går ud på, at man skal tage hensyn til andre, og man skal være gavmild, positiv og beskeden, og undgå at kritisere eller være uenige med andre mennesker. Indimellem så er der måske brug for en lille hvid løgn eller en graduering af sandheden for ikke at såre andre mennesker. Og det er nemlig ikke muligt under samarbejdsprincippet, hvor man jo skal tale sandt, altså holde sig til sandheden. Men altså, hvis man forestiller sig for eksempel, at man møder en eller anden, måske en man ikke kender så godt til en fest, og vedkommende har måske lige købt noget nyt tøj, som de sådan kommer og nærmest praler af eller viser frem stolt. Og hvis man nu ikke selv synes, at det tøj lige præcis er det flotteste, så er det måske smart i forhold til høflighedsprincippet nok at sige en eller anden form for høflig tilbagemelding, i stedet for at sige den skinbarlige sandhed, om man ikke synes, det er flot. Ja. Så det er det høflighedsprincippet, kan man sige, går ud på. Og grunden til, at høflighedsprincippet det er så vigtigt, det kan findes i det her begreb, der hedder facework, som kommer fra en sociolog, der hedder Erving Goffman, og han peger på, at vi alle sammen er enormt optaget af, hvordan vi fremstår i andres øjne. Og bruger han det her begreb, der hedder face, som han påpeger, at vi alle sammen, det er et billede af os selv, som vi alle sammen har. Og det påpeger han, at i vores sproghandlinger, der gør vi utrolig meget ud af at opbygge det her face og passe på det, og samtidig også opbygge andres face, jævnfør også det her høflighedsprincip, som vi hørte før. Det kan oversættes også lidt til det her begreb, vi har på dansk, om at redde ansigt, eller miste ansigt, tabe ansigt. Og det handler jo også netop om den her måde, det her billede, at vi har af os selv, at det kan på en eller anden måde give en eller anden form for socialt mindre værd, hvis man ligesom taber ansigt. Og det handler den her teori om facework om. Og det handler altså om, hvorvidt man kan krænke, true, beskytte og opbygge sit face og andres face gennem de her forskellige sproghandlinger. Og det vil jeg uddybe en lille smule her i den her model, fordi selvom at de fleste som udgangspunkt følger høflighedsprincipperne og gerne vil beskytte sig og opbygge andres face, så kan man ikke undgå at komme ud for situationer, hvor at man oplever det, der hedder en face-truende situation, altså hvor ens face er truet. For eksempel, hvis vi nu tager eksemplet fra før, med pigen, der pralede af sit nye tøj, så kunne man risikere, at hvis hun nu fortsatte sit praleri og faktisk begyndte at måske påpege af en selv, at man ikke selv helt var klædt pænt nok på, så ville hun på en eller anden måde true dit face, fordi at hun ville hun ville ligesom komme ud og sige, at du ikke er pænt nok klædt på, og det er jo klart, at det er ikke den måde,
det billede, det positive billede, man gerne vil have af sig selv. Og her så kan man så vælge, ifølge den her model handlemuligheder i en face-truende situation, kan man så vælge to. For det første kan man vælge, om man vil overhovedet sige noget, eller om man vil lade være. Hvis man ikke vælger ikke at sige noget, så vil der helt sikkert være tale om en eller anden form for face-krænkelse, ikke? Og det kan være, at der er nogen, der vil opfatte, det er dit face, der bliver krænket, det vil du måske også selv opfatte, men man kan måske også forestille sig den omvendte situation, at hvis der var enighed om, at hun var helt urimelig, hende der sagde det, så ville det måske den pege tilbage på hende og blive hende, der ville få krænket sit face, fordi hun ligesom har opført sig og forbrudt sig mod høflighedsprincippet ved at kritisere dig. Men du kan også vælge, i stedet for ikke at sige noget, så kan du så vælge at tale, du kan vælge at svare igen, kan man sige, ikke? Og der kan man jo så igen, afhængig af hvordan hvad man siger, kan man så enten skabe en mere eller mindre face-truende situation. Man kan fx vælge at være sarkastisk om en eller anden vits, eller sige ironisk, og det kan så også, afhængig af hvordan det bliver opfattet, det kan måske være en nedtoning, som vil skabe en lidt mere munter stemning og få alle til at grine af det, men det kan også være, at det vil blive opfattet som på en eller anden måde mere bidende og skabe en endnu mere face-truende situation, eller skabe en face-krænkelse. Man kan også vælge at være mere konkret og præcis i forhold til følge samarbejdsprincippet og altså tale tale om selve sagen, og der kan man så igen, hvis man er helt præcis og siger lige præcis det man mener, så kan det være at man ovenikøbet måske med optoninger, hvor man lægger kraft bag, så kan man jo sagtens skabe en meget ansigts- eller face-truende situation, mens man kan selvfølgelig også ved at bruge flere nedtoninger ende med at forsøge at lave en mere dæmpning af den her face-truende situation. I modulet så kommer vi til at snakke om mange flere eksempler på de her teksteksempler, videoeksempler, hvor vi simpelthen skal diskutere de her 3 forskellige teorier, altså samarbejdsprincippet, høflighedsprincippet og facework.